men de gør det også meget. Det du ser her kunne være et stykke glemt filmrulle fra 1. verdenskrig, men det er det ikke. Vi er i 2023, hvor vi genoplever det helt enestående bombeangreb på Zeppelin-basen i Tønder i 1918. Verdenshistoriens første bombetogt gennemført af fly, der lettede fra et hangarskib, og samtidig 1. verdenskrigs eneste krigshandling, der foregik på det, der nu er dansk jord. Det er for mange et stykke glemt Danmarks historie. DK Syd tager dig med til den spændende genopførelse af angrebet og til skyttegravskrigen ved fronten. Vi skal se på 1. verdenskrigs uniformer, og vi bliver introduceret til datidens jægerfly. Det er historikere René Rasmussen og Kåre Johannesen, som guider os. Vi går også bagom genopførelsen, hvordan eksekverer man bombenedslag, uden nogen kommer til skade. Og endelig skal vi høre om Tønder Kommunes planer for et nyt oplevelsescenter, bestående af Zeppelin Tønder og Garnitionsmuseet Tønder. Det er Tønders borgmester Jørgen Pop Pedersen, der byder velkommen. Rigtig hjertelig velkommen til jer alle sammen til den her spændende dag herude ved Zeppelin Tønder, ved Soldaterskov. Det er vi i hvert fald mange, der har glædet vores rigtig meget til, og jeg er også sikker over, at det er en hel del af jer, der var herude for 5 år siden. Vi mener nemlig, det er rigtig vigtigt, at historie omkring 1. verdenskrig og de her lokalhistoriske begivenheder, at de blev fortalt. Det har været skældsættende for Tønder, for Sydjylland, for Danmark, ja for hele Europa, hvad der skete i og efter 1. verdenskrig. Hver gang vi har lavet et arrangement herude, så har det været en voldsom god interesse. Så det er med hele tiden at lave arrangementer for at for at gøre opmærksom på det projekt, vi er i gang med, men også at bibeholde interesse for det. Zeppelin Tønder, det er en vigtig del af historien her i området og i Tønder. Så rent personligt, så har jeg altid haft en stor interesse for 1. verdenskrig. Vores bo her og kom herfra, vores forældres, bedsteforældre generation, jamen de var jo, der er det jo rigtig mange, der var med i 1. verdenskrig. Så personligt, så har jeg altid interesseret mig rigtig meget for 1. verdenskrig. Og hvad det i grunden var for en historie herude, fordi at den var jo skjult for omverdenen, fordi det var militære område helt til sidst i 80'erne. Og hvis man går tilbage til turistpapirer fra 70'erne og først i 80'erne, der var det ikke et ånævn om Zeppelin-basen. Der var det en sådan set lidt en offentlig hemmelighed. Så jeg synes selv personligt, at det er rigtig interessant, at vi får gang i fortællingen omkring Zeppelin Tønder, fordi at almindeligt det er en vigtig del af vores fortælling her. Som medarrangør af denne dag gennemgår formand for Zeppelin og Garnitionsmuseet, Anders Jacobsen, dagens program, og han sætter samtidig begivenhederne i Tønder i sønderjysk perspektiv. Vi har arbejdet på ideen og planlægningen af denne markering af 105-året for angrebet i næsten et år efterhånden. Vi er derfor stolte over i dag at kunne markere 105-året for verdenshistoriens første hangarskibsbaserede luftangreb udført af 7 britiske Sopwith Camel jagerfly. Flyene lettede ude fra hangarskibet HMS Furious ude i Nordsøen 19. juli 1918, meget tidligt om morgenen med kurs mod Zeppelin-basen i Tønder. Zeppelin-basen i Tønder trådte her med ind i verdenshistorien. I dag, der skal vi se og opleve og tænke lidt over, lidt mere over, for at bruge fint udtryk. Vi fortæller i dag en kontrafaktisk historie. Altså, hvis nu der havde været tyske jagerfly herinde den dag, da englænderne kom, hvad var der så sket? Englænderne var nok ikke sluppet af sted med en let og hurtig sejr som 19. juli 1918 og en ferie i hatten. Hvad nu, hvis angrebet det var blevet afværget af 8 tyske jagerfly, som var klar til start? I dag skal I opleve et tysk jagerfly, som I lige så blive trukket ud af flyhangaren. En Fokker DR1 drejdækker, kendt fra Manfred von Richthofen, som fløj ned i Frankrig i sådan en model. Et 1. verdenskrigsfly, der letter og lander herovre på Zeppelin-basens landingsplads for første gang i 105 år. Vi skal også tænke lidt over, hvorfor der ingen jagerfly var i Tønder længere. Man føler sig måske lidt for sikker i Tønder. For her sker der ingenting, tænkte man bare måske. Men sammenbruddet var faktisk allerede undervejs. Sammenbruddet, som endeligt førte til genforening i 1920. Så englændernes succes i 1918 med angreb i Tønder var faktisk et første tegn på starten på det Danmark,
med de grænser, vi kender nu. I dag giver det så også stof til eftertanke og tid til at erindre de 36.500 sønderjyder, som under tysk herredømme mere eller mindre frivilligt eller ufrivilligt blev sendt afsted ned i skyttegravene på Vestfronten og Østfronten i tysk uniform. Af dem vendte kun 30.000 hjem igen. Alle, hver en med sår på ar og sjælen og kroppen. 6.500 sønderjyder vendte aldrig hjem igen og blev begravet i fremmed jord. I enhver kirke i Sønderjylland mødes man som noget af det første af mindeplader med navne for de faldne i sognet. Et hvert sogn har et mindesmærke i byen. En hver sønderjyde eller dansker med rødder i Sønderjylland kan finde frem til et familiemedlem, som har båret den tyske uniform under 1. verdenskrig. Denne skæbnesvangre fortælling er totalt underfortalt herhjemme i Danmark den dag i dag, og har til dags dato ikke fået den store opmærksomhed, og det skal ændres. Begivenhederne under 1. verdenskrig er en del af sønderjydernes og danskernes DNA, vores kultur, en del af vores fælles fortælling og værdegang. Den mest definerende periode overhovedet for Danmark i nyere tid. Man kan betegne 1. verdenskrig som den glemte krig i det nuværende Danmark, da Sønderjylland var tysk og ikke dansk. Det er her, det Danmark, vi kender i dag, blev skabt. Sønderjylland blev stemt hjem, og vores historie fra før 1920 følger med. Inden vi går over til selve flyangrebet, fortæller museumsinspektør René Rasmussen om, hvad der gør zeppelinerne overlegen i luften, og hvorfor det er så vigtigt for englænderne at sætte en stopper for zeppelinernes aktivitet fra Tønderbasen. Fordi den tyske luftskibsbase her i Tønder, den blev operativ i foråret 1915. Og det er den tyske marines luftskibe, der holder til her. Og luftskibenes vigtigste opgave, det er at patruljere over Nordsøen og nøje overvåge, hvad arvefjenden, den engelske flåde, foretager sig. Og det, der gør et luftskib særlig velegnet til den her type rekognoscering, det er, at den har en lang rækkevidde. Et luftskib får sin opdrift af brint. Brint er som sagt lettere end luft, og derfor behøver en zeppelin ikke at bruge motorkraft på at holde sig svævende, men kun på sin fremdrift. Derfor kan den holde sig svævende i mange timer, den kan flyve over meget lange afstande, og den kan patruljere over et meget stort område. Og det er en stor fordel. Til gengæld skal der ret meget brint til. Og det er derfor, at luftskibe er så gigantiske. De største luftskibe her på Tønderbasen er lige knap 200 meter lange. Det er lige så langt sådan i rundetal som to fodboldbaner i forlængelse af hinanden. Allerede i januar 1915 begyndte tyske luftskibe at kaste bomber over England. Og det var et kolossalt chok for englænderne at blive bombet fra luften. For i næsten 900 år havde den britiske flåde, nationens stolthed, formået at holde fjender væk fra de britiske kyster. Men nu står man magtesløs over for bomberne fra de tyske zeppelinere. I begyndelsen af 1. verdenskrig, i 1914, der er luftskibene flyvemaskiner overlegne. Men snart går et intenst våbenkapløb i gang. Fly bliver konstant hurtigere og kan flyve stadig højere og længere. Et luftskib er jo bestemt ikke forsvarsløst, og det er jo ikke særlig svært at ramme. Og selvom der skal forbløffende mange skud til, før en zeppeliner går ned eller bryder i brand, så er luftskibets bedste forsvar at gå højere op og komme uden for flyenes rækkevidde. Men mere højde kræver mere opdrift. Mere opdrift kræver mere brint. Og mere brint fylder mere. Og det betyder større luftskibe. Så de to
oprindelige luftskibshaller her i Tønder, så jeg fik navnene Tony og Tobias, de blev meget hurtigt for små til de nyeste zeppelinere. Så en ny hal blev bygget. Den stod færdig i 1916 og fik navnet Tosca. Den er 243 meter lang, 73 meter bred og 43 meter høj. Det samme som 2,5 fodboldbane lang, 1 fodboldbane bred, og så er den så høj, at der er plads til, at vandtårnet i Tønder kunne stå i tørvejr ind i den. Det kunne måske godt tænke sig en dag som i dag. Det er altså et gigantisk bygningsværk, men det skal også rumme 2 af de nyeste zeppeliner. De 2 zeppeliner, der befinder sig i luftskibshallen Tosca den 19. juli 1918, hedder L-54 og L-60. De er 196,5 meter lange. De har en tophastighed på 110 km i timen og en rækkevidde på mere end 13.000 km, og så kan det gå op i 5 km højde. Begge zeppeliner har deltaget i angreb mod England. Det bedste sted at ødelægge et luftskib, det er på dets base. Og britiske fly har faktisk med held angrebet og bombet andre tyske luftskibsbaser i Europa. Men Tønder er meget langt fra den nærmeste britiske flyveplads, og dermed også langt uden for rækkevidde af britiske fly. Britterne forsøger faktisk flere gange at bombe luftskibsbasen her i Tønder med vandflyvere, men hver gang mislykkes det. Og nu til genopførelsen af flyangrebet på Zeppelinbasen. Det er museumsinspektør René Rasmussen, som guider os igennem første bølge af flyangrebet. Klokken er 5.33, og de 3 fly angriber. Dixon er den første, der kaster sin bombe mod kæmpehallen Tosca. Fuldtræffer. Sort røg begynder at vælte ud af hullet i taget, da Williams som næste kaster sine 2 bomber mod hangaren. De 2 zeppeliner bryder i brand i flammende bål af mere end 100.000 kubikmeter ekstremt brandbar brint. Flammerne står mere end 100 meter op i luften. Jackson går efter den mindre luftskibshal Tony, kaster sine bomber mod hallen, der rummer basens observationsballon. Han ser hallen ryde i brand. En enkelt luftværnskanon er vågnet og er begyndt at bjeffe, og den får snart selskab af yderligere 2. Men det er for sent. De 3 Suffolk Camels, den første angrebsbølge, er allerede på vej mod nord. Museumsinspektør René Rasmussen uddyber, hvilke konsekvenser flyangrebet fik for basen og den 600 mand. Ja, basen er jo ikke længere operativ sådan som luftskibsbase som sådan, ikke? Men der er jo stadig matroser herude. Så da revolutionen brød ud i Tyskland i begyndelsen af november 1918, og det sker jo i Wilhelmshaven og i Kiel, så spreder det sig lynhurtigt til andre marinebaser, herunder også Tønder. Så Tønder er en af de byer i det tyske kejserrige, hvor revolutionen slår først igennem. Så man får den konsekvens i hvert fald, at revolutionen kommer meget hurtigt til Tønder i forhold til resten af Tyskland. Det kommer betydeligt hurtigere til Tønder end til Berlin, og det er forholdsvis sjældent, der er noget, der kommer først til Tønder. Så får det jo den konsekvens, at basen bliver jo lukket ned, ikke, og matrosen tager hjem. Der er enkelte, der bliver her. Der er nogen, der har forlovet sig med lokale piger, og de bliver hængende i byen, ikke? Og gasmesteren, som producerer brint, jamen han fortsætter til efter genforeningen med at producere gas til byens varmeforsyning og sådan noget. Og så står basen jo herude med de store luftskibshaller, og Danmark har jo ikke noget luftskibsvåben overhovedet, så der må ikke være noget at bruge dem til. Så de store haller bliver revet ned. Sådan i 20'ernes første år, der bliver det simpelthen demonteret og revet ned. Men flyhangaren, den står så endnu, den kan man godt bruge, da danske soldater rykker ind
i Tønder. De får midlertidig kaserne her i barakbyen. Og som sådan jo bliver et helt nyt indslag i Tønder, hvor man jo ikke har været vant til at se danske soldater dårligt nok før 1864. Ikke? Og så må de jo så vente på, at der bliver bygget en kaserne, og den bliver først bygget i 1936, så vidt jeg husker. Ikke? Så der er et leben herude, og så er det så militært øvelsesterræn efterfølgende, og indtil 1990'erne, da kasernen bliver nedlagt. Ikke? Så basens tilstedeværelse, kan vi sige, er jo en parentes i Tønders historie. I hvert fald, den er operativ i krigen, ikke? Men efterfølgende har den jo så alligevel haft, og nu kan man så se, at historien er jo så levende her, ikke? Og det betyder noget, at der er sket en verdenshistorisk begivenhed i Tønder, ikke? Det er ikke så tit, det sker. Hvor vigtig var basen her i Tønder, Zeppelinbasen, i forhold til krigens udgang der i 1918? Zeppelinbasen i Tønder er jo utrolig vigtig, fordi ellers ville man jo aldrig have gjort sig al den ulejlighed for at slippe af med den. Og selvfølgelig er det ikke det, der afgør krigen, fordi der er jo rigtig, rigtig mange faktorer, der spiller ind der. Men det her med at få sat en prop i de der evindelige Zeppelin-angreb, det er vigtigt. Så selvfølgelig er det en afgørende ting. Og så er det jo også verdens første hangar-baserede luftangreb overhovedet. Så på den måde indvarsler det jo i virkeligheden en helt ny måde at føre krig på. Hvordan klarede de sig i forhold til slaget i 1918? Altså? Selvom alle i virkeligheden godt ved, at krigen er ved at være slut, så er man ikke meget for at erkende det. Og der er også nogle forestillinger om, at i det mindste skal vi tabe, så skal vi tabe med æren i behold og sådan noget. Og så sender man altså glædelige folk ud. Det er ikke helt lige så vanvittigt, som man ser det i film, hvor man jo gerne ser den der gale general, der bare systematisk sender folk i døden. Det er ikke helt sådan, det foregår. Generalerne var ikke onde, og de var heller ikke inkompetente. De havde jo ikke rigtig haft... Altså, der er ikke nogen manual. Man skal prøve sig frem. Ikke? Men det betyder bare, at når man ikke er fortrolig med, hvad det egentlig er, vi står med rent teknologisk, så er der nogle enorme tab. Hvor stor en forskel var der imellem det tyske og det britiske materiel? I 1918, der er meget stor forskel. Egentlig ikke på det tekniske niveau, men det tyske materiel er jo fuldstændig nedslidt. Man bruger kanoner, der er skudt til ubrugelighed, fordi der er ikke ressourcer til at forny dem. Man sidder og tæller på knapperne med, har vi råd til 3 eller 4 granater i dag? Hvor briterne jo, fordi de har fri adgang til hele verdensmarkedet, de har hele imperiet at trække på, de har Amerika i ryggen, har jo fuldstændig ubegrænsede ressourcer. Og på den led er der kolossalt stor forskel, fordi de allierede har simpelthen tip-top udstyr, de har fødevarer nok, det har man ikke, selv den tyske civilbefolkning sulter jo i 1918, så det hele er simpelthen kørt i sænk, og så er der grænser for, hvor længe man kan holde den kørende. Så udfaldet på selve det slag tilbage i 1918 vil ikke have ændret så meget, om det var gået den ene eller den anden vej, eller hvad tænker du? Nej, nu kan man jo sige, at det foregår jo alt sammen på Vestfronten, ikke? Og det er lige akkurat samtidig med, at det her angreb finder sted i Tønder, der vender det nede på Vestfronten. Ikke? Der er tyskerne, de har ellers trængt igennem de britiske og franske linjer, men deres angreb er gået i stå, og så sætter de vestallierede så modangreb ind. Ikke? Og det er lige akkurat her i midten af juli, at det sådan for alvor begynder at vinde, ikke? Og så går der kun en vej for tyskerne lidt tilbage igen. Og der spiller luftskibene faktisk ikke rigtig nogen rolle i forhold til, hvad der sker på Vestfronten. Der er luftskibene blevet overhalet af flyvemaskinerne. I forhold til angrebet, du var også lidt inde på det, at de landede på vandet, når de var færdige med angrebet her. Ja. Men hvor tog de hen ellers, piloterne? Altså, hvor mange klarede det angreb egentlig at komme tilbage? Ja, der er faktisk kun, vildt er der vel kun 3, der når tilbage til hangarskibet. Ikke? Hangarskibet er jo en ombygget krydser. Datidens hangarskib, nu er det det første, eller i hvert fald et af de allerførste hangarskib, der vi har bygget overhovedet. Og der har man ikke fundet ud af, at man skal have alt, hvad der sådan hedder kommandobro og så videre helt ude i den ene side. Så der er et dæk forrest, hvor man så kan starte op mod vinden, ikke? Og så er der så et dæk bagest, hvor man så alt den lige burde kunne lande. Men der er så meget turbulens af den røg fra skorstenen, så det finder man ud af, at det er simpelthen livsfarligt. Det dør man altså af. Så prøver de så på at lande på vandet i stedet for, og så blive fisket op med en kran. Og det er altså heller ikke helt ufarligt. Fordi man har en tendens til, altså fordi der er ikke pontoner under de her, de er jo med landing, fast landingsstil. Så det er en meget brat landing, og det betyder så også, at piloten bliver kastet frem, og så risikerer at slå ansigtet eller hovedet ind i
i cockpitkanten, ikke? Og det er formentlig det, der er sket med hjulet, da han landede på havet, ikke? Han er simpelthen blevet slået bevidstløs, og så er han druknet i bevidstløs tilstand. Det er jo ikke så godt. Og Bernard Smart, som bliver fisket op, jamen, han har berettet om, hvordan han bliver simpelthen hævet op af sit fly som en melsæk af nogle stærke behjertede matroser, ikke? For han er så udmattet, han ikke er i stand til at komme ud. Men flyet bliver reddet og kommer ombord på skibet igen. Manden med de mange navne. Luftkaptajn Horst Julius Ludwig Otto Freiherr Treuss von Butler Brandenfels blev jaget ud af sin sødeste søvn, da to britiske fly i lav højde kom brølende ind over det hus, hvor han boede. Vi har hans egen beretning fra angrebet. Lad os høre, hvad han skriver. Han skriver: en skygge for hurtigt lige hen over huset, blot 1 meter over taget. Helt latterligt lavt. En flyvemaskine med runde kendingsmærker. En englænder. I det samme begyndte basen sat til luftskyds og bjæse. Englænderen går endnu lavere og holder kurs direkte med luftskidshallen. Så er han der. Han siger lidt. Der med et en ny lyd over mig. En skygge. Endnu en flyver. Nu var det første lige over hallen. Det er som hjertet stopper. I et flammehav stiger en kæmpe røgsøjle op fra hallen. Et smukt og grusomt syn. Dette kolossale flammende offerbål, i hvilket L-54 og L-60 gik under. Så vidt Butler Brandenfels. Luftskibsbasens eget flyverforsvar var blevet trukket væk i marts 1918. Den ujævne bløde startbane foran hangaren havde næsten dagligt kostet ødelagte fly og kvæstede eller dræbte piloter. Så nu er startbanen under reparation og basen helt uden jagerbeskyttelse. Det er vist det, man kalder sort uheld eller virkelig dårlig planlægning. Men den her gang, der er det planlagt lidt bedre. Der er en jager, der er klar. Som museumsinspektør René Rasmussen tidligere har fortalt, så er luftskibene i krigens start flyende overlegen. Men det ændrer sig. Her fortæller historiker Kåre Johannesen om udviklingen af jægerflyene under 1. verdenskrig. Men se, 1. verdenskrig er faktisk ikke den første krig, hvor der bliver brugt fly. Det sker allerede i 1911, hvor italienerne roder sig ind i en militærkampagne i Libyen. Ved den lejlighed bliver der smidt 2 bomber fra et italiensk fly. Den ene dræber en kamel. Det er altså ikke voldsomt effektivt. I 1914, da krigen bryder ud, der er ingen af de krigsførende magter, der har egentlige luftvåben. Russerne er nede på at have 53 flyvemaskiner. Tyskerne har en del flere, for de har jo planlagt det her i mange år. Vi ved en hver. Briterne har også en del, men vi snakker fly i 100-tal, ikke i 1000-tal. Man vidste heller ikke rigtigt, hvad man skulle bruge dem til, for de kunne flyve, men ja, jo, hvad skal vi egentlig bruge det til? Man valgte at bruge dem til observation. Flyet har jo den fordel, at det hænger højt op i luften, og deroppefra, der har man et rigtig godt overblik. Det er rent faktisk noget nyt. Indtil da, der var det kavaleriet, der stod for observationer. Altså, man rider ud i landskabet med en lille tegneblok, og så noterer man, hvad man får øje på. Man får ikke det samlede overblik. Det kan man pludselig med en flyver. I de første måneder var flyene ikke bevæbnede, for deres opgave var ikke at kæmpe, det var at se og notere sig ting. Men man lærer jo ret hurtigt, at det ville være rigtig fint, hvis jeg kunne komme hjem med mine fotografier, men modstanderen ikke gør det. For hver gang man forhindrer modstanderen i at nå hjem, så er der nogle af vores infanterister eller artillerister, der ikke bliver bombet i småstykker, fordi fjenden ikke kan se, hvor de ligger. Så begynder man sådan at improvisere sig lidt frem. Man tager jagtgevær med op, man tager pistoler med op, sågar signalpistoler kan bruges. Men der er ikke noget af det, der er særlig effektivt. For flyene er meget små, de er temmelig hurtige, og når man selv sidder i et fly, der bevæger sig med 150 km i timen, og modstanderen bevæger sig med samme fart i den anden retning, så er det altså et lille bitte mål, der bevæger sig med 300 km i timen. Ydermere, så er det ikke nok at ramme flyet. Man skal ramme enten motoren eller piloten. For resten af flyet, det er bare luft og lærred. Kuglerne fløjter igennem, og der sker ikke en hat. Så man begynder at tage kæder med op. Man tager tørresnore, reb, alt muligt, fiskenet,
som man kaster ud og håber på, at det falder ned over modstanderens propel og vikler sig ind i den. Og værsgo, farvel med dig, kammerat. Franskmændene finder på at lave sådan nogle små nederdrægtige startpile af stål. Dem pakker man i kasser med 500 ad gangen, og så lægger man sig bekvemt ovenover modparten og tømmer kassen ned i hovedet på ham. Når 500 af de her pile fløjter igennem den der, så er der ikke noget tilbage, så er alle lærret væk, og så er der ligesom ikke noget, der bærer den op og ned med det. Man begynder ret hurtigt at overveje det der med maskingevær. Det har vi jo set på jorden, det er ret effektivt. Problemet er, man kan ikke rigtig sigte med et maskingevær. Vi kan ikke skyde fremad, fordi der sidder ligesom propellen i vejen. Og det vil vi meget nødigt ramme. Man prøver at montere dem, så man skyder sidelæns. Men så har man stadigvæk det der problem med, at målet er væk, inden vi får blinket med øjnene. Der er nogen, der hitter på at montere maskingeværet oven på den øverste vinge. Det er lidt bedre, så skyder det hen over propellen. Men for at kunne betjene det, så er piloten nødt til at løsne sine sikkerhedsseler, slippe styregrejerne, rejse sig op i cockpittet og skyde. Og så skal man altså være rimelig heldig, før den ikke bare tipper, og man falder ud. Men det var faktisk ikke de første luftsejre. Den første noterede luftsejr, vi kender til, den kommer allerede i august 1914, krigens allerførste måned. Det er en russisk pilot, Pyotr Nestorov, der bringer et tysk fly ned. Det er selvfølgelig en stor triumf, men den måde, han gør det på, er ikke hensigtsmæssigt. Han gør det nemlig ved at flyve ind i den. Og det er bare ikke økonomisk, fordi han dør også selv. Det er ikke vejen frem. Så det her med Fokker synkroniseringsmekanisme, der begynder der at ske ting og sager. Der er det ved det. I har muligvis hørt om den navnkundige røde baron. Rigmeister Manfred von Richthofen, den mest berømte, den mest succesfulde jagerflyver under 1. verdenskrig med 80 noterede nedskydninger. Han fløj i sådan en figur her. Hans var bare ikke grøn, den bemaling her, det er standardbemaling. Det er den, sådan de så ud, når de kom fra fabrikken. Problemet er, at alle piloterne er jo meget opsat på at få anerkendt deres sejre, for jo flere sejre man har, jo flere medaljer vanker der, og jo mere medgørlige bliver pigerne, osv. osv. Det er der, forfremmelserne ligger, osv. Så man vil meget gerne have anerkendt sine luftsejre. På britisk side, der er det relativt nemt at få godkendt en luftsejr. Man skal flyve hjem og sige til kommandanten, jeg har skudt 32 tyske fly ned, og så bliver man noteret for 32 tyske fly. Det skyldes, at der næsten altid er vestenvind i Belgien og Frankrig. Det vil sige, at langt det meste af luftkampene foregår over tysk territorie. Så det er meget svært for briterne at komme ned og kontrollere det. På tysk tid derimod, der er man meget, meget strikse. Der kræves minimum 3 vidner. 2 af dem skal befinde sig på jorden. Men når man flyver rundt i et apparat på den her størrelse i 2 km højde, så er der ingen, der kan se, hvad der foregår. Richthofen bliver meget, meget træt af det der. Han mener sig berettiget til væsen mere end de 80, han er noteret for. Så han begynder, når han har skudt nogen ned, simpelthen at lande ved siden af vraget, give sin lommekniv frem og snitte serienummeret ud og tage det med hjem. Og så værsgo på kommandantens bord, slam, han er min. Det er ikke helt nok. Så han finder på det her med at male flyet rødt. Det er jo en fuldstændig vanvittig ting. Hans piloter er rystet. Det er jo bindegalt det her. Du kunne lige så godt male en skydeskive på ryggen af dig selv. Ja, siger han. Men til gengæld, så kan man saftsus med se, at det er mig. Det gør det meget nemmere at få anerkendt sejrene. Og så er der faktisk også det ved det, at det giver også en psykologisk fordel. For en modstander, der maler en skydeskive på maven af sig selv, er jo psykopat. Det er jo fuldstændig vanvittigt det der. Det er en galning. Hvem er den mest skræmmende fjende at stå overfor? Det er en psykopat. Det er galningen. For galningen ved, man tager ingen hensyn heller ikke til sig selv. Så allerede når modstanderne får øje på Richthofen, så begynder de at få sved i håndflader. Fordi hvad er det for en djævel, vi er op imod her? Franskmændene kalder ham i øvrigt for Le Diable Rouge, den røde djævel. Det der med røde baron, det var amerikaner, der fandt på det, og det er noget pjank. Han var ikke baron, han var frejherre. Bliv
frivillig praktikant hos DK Syd. Jeg hedder Freja, og grundet med ønsker om at studere medievidenskab, er jeg i forpraktik hos DK Syd. Som præstuderende er jeg praktikant hos DK Syd i 5 måneder, hvor jeg her opnår kompetencer og relevant erfaring, som jeg anvender til fremtidig ansøgning om studieoptagelse. Selvom jeg kun har en STX i bagagen, har jeg fået lov til at bruge kræfter med en masse forskellige opgaver. Jeg indgår i processer som idéudvikling til kommende rapportager, research, tilrettelæggelse af kommende udsendelser, jeg medvirker til optagelser, og jeg har været tovholder for produktion af flere programmer. Herunder programserien Jul i Grænselandet. Lene, vil du give en kort præsentation af dig selv? Udover dette har jeg haft en stilling som PA og redaktør på SoMe, samt været til spændende workshop om formidling af den gode fortælling. Så ønsker du at få erfaring inden for digitale medier og tv-produktion, og har du det fint med at flytte dine grænser, så er DK Syd mine varmeste anbefalinger. Hvordan må det er at give flyopvisning med et mere end 100 år gammelt fly fra den første verdenskrig? En Fokker Dreidecker, et tilsvarende fly som den berømte Den Røde Baron fløj. Hvor specielt en dag har det været for dig at være med i sådan et historisk slag som det her fra 1918? Det historiske for mig er nu tværs imod alle andre her, det er at ni har verdens enda bevarede tyske hangar fra første verdenskriget. Det enda som finns i världen. Och jag har en flygmaskin från första världskriget med en motor byggd 1917. Så att det är väldigt historiskt att kunna vara på samma plats i en sån miljö. Det är det historiska för mig. Flygningen, det är också roligt, men det gör jag ofta. Men det är också väldigt trevligt varje gång. Men det är också roligt att folk uppskattar så mycket. Men min stora behållning, själv personligt, det är faktiskt här med hangaren, tycker jag. Og kunne gøre det. Hvilke tanker gør man så om at skulle deltage i sådan et show og sådan en begivenhed som det her i dag, og hvilke forberedelser er der op til sådan en dag her? Det er egentlig, jeg har jo holdt på med det i 30 år, hele sommeren i 30 år, så at forberedelserne, det er egentlig bare at maskinen skal være i godt skick. Det er jo samme, det er som en bil, man gør en besiktning varje år, man underholder maskinen hele tiden, så man vil jo ikke komme hit ut och inte kunna starta motorn. Då får man ju skämmas. Så att det bör vara... Okay, saker kan ju alltid hända. Men man vill ju att sakerna ska vara i bra skick. Och det är ju också att det blir en säker flygning. Att du inte stressar och att allting är i ordning. Då kan du planera. Sen är det lite speciellt. För nu har jag kommit till ett ställe som inte jag har varit förut. Och det är ett gammalt fält och det är lite... Förr i tiden då fanns inte de här träden runt omkring, va? Då var det lättare att flyga här. Idag får man tänka lite mer kanske på vind över träden och vilken riktning ska jag komma in, hur är marken? Det är ju ingen som har tagit hand om den här marken på 100 år. Så det kan ju varit massa sorkhål och mullvadar och allt möjligt. Så man får liksom, här har vi planerat att vi har haft en, om det är kommunen eller en bonde vet jag inte, men vi hade en stor traktor med en trumlare. Som plattade till marken för också. Så man får inspektera, man kan inte bara komma. Bortsett fra flyhangaren är hela Zeppelinbasen ju revet ned. Och när man i Tønder i dag är i stand till att förmedla historien om basen, skyldes det inte minst att intresserade för 50 år sedan begynte att insamla effekter om basen och senare etablerade det private Zeppelin- och garnitionsmuseum. Jo, men altså det startede jo sådan set med en gruppe på 4-5 mand tilbage for ja, næsten 50 år siden. Og museet blev sådan set startet op som en interessegruppe, som hoppede over hegnet ind på et lukket område her ude i Soldaterskoven, som var en lukket øvelsesplads for Tønder Kaserne. Og så begyndte funden jo sådan set at vælte frem, og det har vi også udstillet herinde ja, i flyhangaren, så man kan se nogle af de jordfund, som blev gravet op i sen tid. Og så udviklede sig sådan set til en udstilling nede på Kunstmuseet i 1991, og så i 1999 åbnede Zeppelin-museet, Zeppelin- og Garnitionsmuseet, som vi kender det i dag.
Og det kom så her til at hedde Zeppeliner Garnisonsmuseum i 2002-2003, da Tønder Kaserne lukkede. Der valgte vi sådan set at udvide med Tønder Garnison, med køretøjer, kanoner osv. Så det er faktisk Tønders militærhistorie fra 1914 indtil 2003 stykker. Jamen altså, jeg tror først faktisk, at det er her i nyere tid, at det er gået op for folk, hvad der egentlig er, der er foregået herude. Altså, der er jo, som sagt, det er jo 50 år, det nærmest har stået på og arbejdet med at dokumentere, indsamle og vise de ting her fra Zeppelin-basen. Men de her begivenheder her, det er først i de senere år omkring kampen omkring at redde flyhangaren, at det ligesom er kommet til overfladen. Så jeg tror, at vi er kun ved begyndelsen af noget, som kan blive meget større, fordi man kan starte en fortælling her omkring det bombeangreb, og så trække de tråde ned til Frankrig, hvor hovedslaget det stod, altså de her store materielslag. Og der har vi et mikroeksempel her i Tønder, her, som vi kan vise frem. Så jeg tror, som vi ser også i dag med alle de folk, der har været her også i 2018, det er jo 5 år siden nu, vi skulle egentlig have lavet det i 2020 til genforeningsfesten herude. Der kan vi se, at der er jo folkelig opbakning for det, fordi folk de er interesseret i det her. Og vi er over på Zeppeliner Garnisonsmuseet, der er vi åben hver weekend fra maj til slut oktober. Der kan vi jo se, at der er jo rigtig mange, der kommer ind, som er sindssygt nysgerrige efter, hvad var det egentlig, der foregik? Vi har mange, der kommer fra nord for Kongeåen, der kommer ned. Ja, hvad er det egentlig for noget med det der med, at der var sønderjyder af sted i krig? Og så får de jo så hele historien. Og det er det, der er den fantastiske, hvad skal man sige, læringsproces, som folk jo egentlig får, når de træder ind. Og det skal sådan set, hvor ambitionen er, at det skal sådan set op i et større niveau, et højere niveau. Vi er nu nået frem til genskabelsen af anden angrebsbølge af flyangrebet på Tønderbasen. Igen er det museumsinspektør René Rasmussen, der kommenterer slagets gang. I mellemtiden er den anden angrebsbølge nået frem til luftskibsbasen. De har mistet den ene kampvognskammer undervejs. Den er resoneret til hangarskibet med motorproblemer. Der er dog stadig 3 fly, Kaptajn Smart, Lieutenant Dawson og Lieutenant Hewlett. De kom ind over landet ved Fanø og har fulgt Ribe Tønderbanen mod syd. Men nu er det tyske luftforsvar vågnet op. Allerede ved Abbey mødes de af en voldsom beskydning fra et luftskib. Kaptajnløjtnant von Butler Bratzenfels var også vidne til den anden angrebsbølge. Lad os høre, hvad han selv fortæller. Englænderne foretog endnu en runde og angreb så den lille luftskibshal med observationsballonen herude. Lige ved siden af jernbaneskinnerne med en lang række togvogne fyldt med benzin og brint. På startbanen og mellem barakkerne står matroserne halvnøgne eller i undertøj og skyder som gale ved deres gevær efter flyene. Hørte du, hvad jeg sagde? Halvnøgne og i undertøj? Nå, okay. Men englænderne indser dem ikke. De virer ikke en tomme fra deres bane og kredser så lavt, at man tydeligt kan se piloterne, der vinker hjerteligt ned til matroserne. Selvom de let havde kunnet, så løsner indtil af flyenes maskingevær et skud. Men jeg tramper som en vanvittig i pedalerne for at nå hen til flyvepladsen, så farer en forfærdelig tanke gennem min hjerne. Hvad med de store bomber? De nu ligge i luftskibshallen. Heldigvis var oberløjtnant Hans von Schiller, der boede i barakkerne på basen og opmærksom på faren. Han ignorerede truslen fra flyene og løb sammen med nogle behjertede mænd ind i den brændende hal. Med en klud for munden til værn mod den kvælende røg, slæbte han sammen med de frivillige de brandvarme bomber ud af hallen. Et af de britiske fly tabte pludselig et landingshjul, og et kort øjeblik troede vi, at det var ramt og ville nedlande. Vi løb som gale hen mod landingsbanen, men det fløj, ligesom sine kammerater, lavt for at undgå ilden fra forsvarsbatteriet. Det fløj under telegrafledningerne, der gik langs Tønderribebanen og forsvandt nordpå. Jeg stod ved det udbrændte skelet af mit luftskib. Jeg har allerede set mange luftskibe gå ned, men for første gang. Oh!
At udføre alle de mange special effects til genskabelsen af bombeangrebet kræver en særlig ekspertise. Dette er lagt i hånden på firmaet Danish Effect Service, der har vundet utallige priser inden for filmindustrien. Vi taler med lederen og stifteren, Hummer Højmark. Vi har været i gang i faktisk et par uger. Altså det hele starter med, at man planlægger, hvad der skal ske, og hvad sprængstof og hvad type bomber kan vi overhovedet lave, og hvad type bomber har vi som nødløsning. Fordi vi planlægger, både efter det bliver meget, meget solskinsvejr, det tørke. Vi søger jo hos politiet 2-3 måneder før. Der skal vi allerede der lave en risikoanalyse og forklare hvad og bla bla. Og der er mange ting, man kun kan gisne om. Altså mange ting, som vi må tage forbehold for. Men vi taler jo ikke rundt med alle reenactorerne. Vi har en idé om det, og vi taler med nogle af vores samarbejdspartnere om, hvad tror slaget går ud på. Og så designer jeg et slag, og så ud fra det bliver sprængstof og bomber og rør og paprør og ting, og så er jeg købt ind. Og så sådan nogle skægge detaljer, som mange af vores bomber her, de er jo forskellige visuelle udtryk, for at bare give den, der observerer det, lidt forskellige indtryk. Men den verden, vi lever i nu om dagen, der må du ikke sprede mikroplast, du må ikke bare brænde benzin af, du må ikke bare sprænge sådan. Så alt det, for eksempel nogle af de farvede ting, I så, som er farver, jamen det er lærpulver og ting og sager, der kommer her fra det her kontinent. Det må ikke komme fra Sjælland af, for eksempel. Så spagnummen, det er noget, der er siet og lavet specielt af en jyske Pindstrup-fabrik. Lærpulverne, de forskellige farver, vi ser op i luften, det er pulver af lær, som er brændt specielt til os op på fur. Hvor meget krudt bruges der på sådan en dag, hvis man kan kalde det krudt? Altså sprængstoffer, der er brugt i princippet omkring 25 kilo. Altså pure teknik. Første verdenskrig var en skyttegravskrig. Det foregik godt nok ikke lige i Tønder, men det hører alligevel med til den store fortælling. Historiker Kåre Johannesen tager os med til et sjovt og anderledes modeshow, hvor uniformsbeklædningen fra 1. verdenskrig præsenteres. Det handlede ikke om at være velbeskyttet, det handlede om at se piv godt ud, og det gør man, når man har pikkelhuen på. Måske kan vi lokke den unge mand til at fjerne sit dække. Dækket er noget, man hurtigt finder ud af, er en rigtig god idé, fordi pikkelhuen, den er som sagt designet til at kunne ses, til at være synlig og til at være imponerende. Den er kort sagt læsset til med lige så meget bling-bling, der overhovedet kan være på den. Den er lavet af læder, det vil sige, at den har ingen beskyttende effekt overhovedet. Til gengæld så ser den jo altså piv godt ud med alt det der højglanspolerede messing. Og når man går i parade ned og under den linden, og solen skinner, og det er forår, og solen glitrer i den spids og så videre, så ser det simpelthen godt ud. Man kan spørge sig selv, hvad er formålet med den der spids? Der er ikke noget. Det var der en gang. Det er en hjelmtype, vi begynder at se under Napoleonskrigene, hvor den farligste modstander, man kan forestille sig, det er en kavalerist med en sabel. Det vil sige hug, der kommer ovenfra. Derfor begynder man at bygge alt muligt hejs oven på hjelmene til at afbøde slaget. Men i 1815, der giver den fin mening. I 1914, der bruger man dem stadigvæk. Og på det tidspunkt, der er en kavalerist med en pind i hånden, altså ikke den største trussel, man kommer ud for. Man er ikke rigtig fuldt med tiden. Det gælder også resten af uniformen. Fine, blankpolerede messingknapper, røde bånd over det hele. Hold da op, hvor ser han godt ud. Men når man ligger i en græsmark i Flandern og prøver på at gemme sig for de fjendtlige maskingeværer, så stikker spidsen også 15 cm op og glitrer i solen. Det er simpelthen, her ligger jeg, kom og skyd mig, det er en dårlig idé. Det er derfor, man finder på at putte det der
overbetræk på. Det tager ligesom det værste bling-bling af, og det gør det også en lille smule nemmere at holde hjelmen. Væk er alle de fine blanke knapper. Nu er det banale træknapper. Det hele er skjult. Snittet er meget lige op og ned. Der er ikke så meget at komme efter. Nu er vi ved at bevæge os over i en stødtropssoldat. Det er elitetropper, som er svaret på det her problem med, at fjenden har maskingeværer og langtrækkende artilleri og alt muligt. Vi så dem i aktion før. De kæmper i små grupper, der arbejder autonomt i forhold til hinanden. Han har et par affaldssække hængende over skulderen. Det er nogen, man laver. Det er simpelthen sandsække, fordi dem kan man nemlig putte håndgranater i. Og håndgranater er super gode at have. De kan bruges til rigtig mange ting. Man kan rydde en sektion skyttegrav med sådan en. Stavgranaten, som han står med der, det er ikke en fragmenteringsgranat. Det vil sige, der er ikke særlig mange metalsplinter, der fløjter i alle retninger. Til gengæld så er der en trykbølge, der slår til. Så hvis sådan en ryger ned i skyttegraven, så er det jo et hul, folk står ned i, trykbølgen kommer, bang! Der er ikke nødvendigvis nogen huller i dem, der er blevet ramt, men alt, hvad der er inde i dem, det er lavet til rødbedegrød. Man kan også bruge dem til at mose kartofler med. Man kalder dem faktisk for en potato masher. Den har en fordel. Skaftet der betyder, at man kan kaste den forholdsvis langt. Der er godt tryk på dem, og i en snæver vending, så kan man også bruge dem til at gokke folk oven i hovedet med. Men håndgranater, dem skal man altså have lige så mange, man overhovedet kan af. Man har dem i de der tasker, man har dem siddende i bæltet, man har dem stukket ned i støvleskrafterne. Alle steder, hvor man kan pakke håndgranater, der skal man have dem. De første versioner af stavgranaten, der er det, der udløser den. Det er en lille ring, der sidder nede for enden. Det er nemt, fordi den er hurtig at få fat i, hurtig træk, og så ryger den. Men hvis man har sådan en siden i bæltet, og man løber igennem et krat, så er der altså en vis fare for, at en gren får fat i den der. Og hvis man så har 25 andre granater på sig, så er der ikke meget andet tilbage end et stort hul i jorden. Også han har selvfølgelig sin feltflaske og sin brødpose, men han slipper ikke længere rundt med tornysteret. Fordi når vi laver sådan en lille hurtig natteaktion over at mule nogle af de dumme frø over i den franske grav, og så tilbage igen, så behøver vi altså ikke at have telt og overfrakke og rene sokker med. Godt. Vi takker mig. Ja, nej, vi skal da også lige have med. Han har noget på hovedet. I 1916 bliver stålhjelmen introduceret. Den kommer, fordi det går op for overkommandoen, at der er unormalt mange huller i hovederne, og de sidder altid i panden, for det er det første, man stikker op over skyttegraven, smak, siger det, og så ned og ligge. Der er pikkelhuen rigtig dårlig at have. Og så tænker man, jamen der går altid hul i panden på folk, så må vi pansre dem. Den allerførste bud på en tysk stålhjelm vejer op imod 2 kilo. Den dækker kun fra toppen af isen og ned, for det er jo panden, der bliver ramt, og er fuldstændig ude af balance. Det vil sige, at hvis man bare læner sig en lille smule forover, eller hvis man hækker, så falder den simpelthen ned. Så man prøver sig lidt frem. Tønder Kommune har store planer for fremtidens formidling af historien omkring Zeppelin-basen. Zeppelin Tønder skal være et oplevelses- og formidlingscenter i international klasse, mens det nuværende Zeppelin- og Garnitionsmuseum fortsætter som garnitionsmuseum. Det er jo sådan, at kommunalbestyrelsen har nedsat en politisk styregruppe, som skal være med til at virkelig gøre af vision og plan og håb om et stort formidlingscenter. Det kommer til at ligge her over mark. I et fremtidigt formidlingscenter, der er det også af plan et mindst at fortælle, hvordan vi har formået at samme eksistens i grænseland sind den tid. Og af hele historien omkring Første Verdenskrig og det senere forløb, det er underfortål i Danmark. Det er navnet mænd ligefrem. Det højt med til dansk historie. Det kan vi selvfølgelig ikke forstå, når vi er her, hvor vi er i dag. Og derfor er det vigtigt, at vi gør opmærksom over det i hvert fald. Vil det her have en stor betydning også for Tønder Kommune i forhold til turisme og i hele taget også den finansielle del? Jamen, vi i kommunalbestyrelsen er vi enige om, at vi vil prioritere projekt Zeppelin Tønder rigtig højt, fordi at for det første det er vigtigt for vores område og for vores historie, men også fordi at det er et rigtig spændende og interessant emne, som det er mange mennesker, der interesserer sig for, og mange turister. Så det bliver forhåbentlig en stor turistattraktion med tiden.
skal, hvad hedder det, Tønder eller Zeppelin og Luftskibs Garnitionsmuseet stadigvæk drives videre af en forening, eller er det mere kommunen, der skal være ind over? Nej, altså vi har organiseret Zeppelin Tønder som en organisation, og Zeppelin Tønder vil stå for at lave en udstilling her i Hangar og senere lave et formidlingscenter. Og så er det så plan, at det bestående Zeppelin og Garnitionsmuseum, der er garnitionsdelen, den fortsætter over det her gasværk. Der fortsætter garnitionsdelen, og så er Zeppelin del, den bliver her. Men det bliver en ny forening, kan man sige. Er der nogle planer med Soldaterskoven? Jeg tænker på, at der er jo kun nogle små fundamenter tilbage dernede, men det var jo en by for næsten over 600 mennesker. Er der nogle af de ting, man har planer om at genopføre, og også for eksempel sådan noget som hangaren herude? Der er jo kun den, vi står i her tilbage, men er der nogle af de andre, der måske kunne forestille sig, man vil genopføre? Ah, det er nok utopi, jeg tror, vi kan genopføre de hangarer, men hele fundamentet ligger det jo, men det ligger i vores plan og projektet, der ligger det også, at vi skal have kigget over hele udenomsareal for at forbedre formidling. Måja, det er jo sådan delvis grøjet til, så det er lidt svært at se, hvad det er i grunden. Altså for 110 år siden, der var det ingen træhue. Der var det jo ren marskområde. Og der skal vi have lavet udenomsareal, dem skal vi have kigget over for at forbedre formidling. Måske navner de nogle enkelte af barakke, kan vi genopføre. Det ligger stadigvæk et par små huse derude. Men ellers så er det ved udstilling, at vi skal fortælle historien. Hvad er jeres planer for museet og det? Skal det vokse større? Ja, altså det er jo det store ønske. Det er jo sådan set, at vi her ude på området, hvor vi havde de her store verdenshistoriske begivenheder, at vi får et formidlingscenter, hvor vi sådan set kan fortælle om Zeppelin-basens historie, betydningen for krigsførelsen på det tidspunkt, men også omkring sønderjyderne i krig, altså de knægte, der blev sendt afsted, 36.500 sønderjyder, der kom afsted i tysk uniform, mere eller mindre frivillige, ufrivillige. Og de fik 4 år alle mulige steder rundt omkring i Europa. Så du kan nærmest ikke finde et slag i Europa, hvor der ikke har været en sønderjyde med. Så det er ambitionen. Og så selvfølgelig det her, at den grænse, som vi har hernede nu, det er den eneste eksisterende tilbage, som blev trukket efter 1. verdenskrig. Og så som særligt privilegie, så fik man jo muligheden for at lave en sindelagsgrænse, så man laver en afstemning. Inden Zeppelin Tønder er etableret, vil der være en mellemfase. Vi bliver ved med at lave nogle aktiviteter, hvad det er interessant og hvad det er spændende. Men hvis det går, som vi håber, så altså inde i, der, i flyhangar her, der vil vi om et så færdigt længe tid kunne etablere en rigtig fin udstilling, som forløber til vores store projekt. Og det skal jo være et sted, man kan komme og besøge. Så det kan man sige, det er jo en... Det er også en formening. For arrangører, deltagere og besøgende har genopførelsen af bombeangrebet på Zeppelin-basen samt dagens øvrige historieformidlinger været en fantastisk oplevelse. Jamen, det har faktisk det seneste år været lidt anderledes, end det ellers har været. Fordi vi er i krig nu. Og lige pludselig så er det hele rykket lidt for tæt på, og man skal heller ikke lave underholdning ud af krig, fordi krig er ikke sjovt. Men når det er sagt, så har det været helt fantastisk. Jeg har været forelsket i den der Fokker 3-dækker i 50 år, og endelig ser jeg den, og den flyver, og jeg hører den, og den ruller rundt i luften. Og nej, der var Kåre lige 12 år meget begejstret igen. Og det der med, at normalt, så har vi jo ikke pyroteknikere med, så har vi ikke granatnedslag og våben, der kan sige bang og sådan noget, så står vi ved et bord og fortæller. Så det der med at have alle de der effekter, når vi lægger alle de der moralske overvejelser til side, suspenderer det lidt. Det har da været så fedt. Altså, det har været helt fantastisk. Det er det sjoveste, vi nogensinde har været med til. Så det er sjovt at få lov at være med til sådan noget stort noget. Men stadigvæk vil jeg understrege, at vi prøver ikke at gøre krig til underholdning, og vi er ikke tilhængere, at man gør krig til underholdning. Fordi det er ikke sjovt, og der er ikke noget at grine af. Punktum færdig. Men en stor oplevelse har det været. Det har det været. Den kan jeg leve højt på i rigtig lang tid, og jeg har fået nye billeder til Facebook her. Det har været super fedt. Det har været en mega god oplevelse, mega god stemning, og
ja, vildt autentisk og fedt, at der sådan har været nogen, som har fortalt om historien fra dengang, samtidig med, at man ligesom kunne få det visualiseret via de der shows, der har været. Så det har været mega fedt arrangement. Den har været mega god. Jeg har nogle børnebørn, som har været helt vildt imponeret over det. Så det kan kun anbefales. Dette er anden gang, at bombeangrebet på Zeppelin-basen i Tønder er genopført. Kunne man tænkes, at der kommer lignende arrangementer i fremtiden? Altså jeg vil sige det sådan, at vi har nogle politikere, der kom hen og ytrede ønske om, at det her, det skulle vi holde fast i det her. Det skulle vi gerne fortsætte med. Og jeg vil da sige det sådan, at vi har allerede nogle rigtig gode idéer på tegnebrættet, som vi ikke kunne få med i det her, fordi altså det her show i dag her, det er jo sådan set, hvor vi bygger på det i 18. Så vi har nogle planer om, at næste gang, der skal vi have bygget endnu en etage på. Men som vi siger hernede, så vejt vi de fyse trakken. Vi skal se, hvor langt vi kan nå med de planer der. Så, men vi er klar til at presse citronen. Så laver vi noget rigtig fedt. Klokken er 5:33, og de tre fly angriber. Dixon er den første, der kaster sin bombe mod kæmpehallen Tosca. Fuldtræffer. Sort røg begynder at vælte ud af hullet i taget, da Williams som næste kaster sine to bomber mod hangaren. De to Zeppeliner bryder i brand i flammende bål af mere end 100.000 kubikmeter ekstremt brandbar brint. Flammerne står mere end 100 meter op i luften. Jackson går efter den mindre luftskibshal Tony, kaster sine bomber mod hallen, der rummer basens observationsballon. Han ser hallen ud i brand. En enkelt luftværnskanon er vågnet og er begyndt at bjeffe, og den får snart selskab af yderligere to. Men det er for sent. De tre såkaldte camels, den første angrebsbølge, er allerede på vej mod nord. Velkommen til Sønderborg. Mit navn er Rikke. Jeg er universitetspraktikant her hos DK Syd, og nu skal jeg vise jer, hvordan det er at være i praktik her. Det her i hjertet af Sønderborg er mit praktiksted, det ligger, og det er her, jeg sidder sammen med den øvrige redaktion og de øvrige praktikanter. Det er her, jeg arbejder. Som praktikant hos DK Syd står man ikke kun for at lave kaffe. Man bliver derimod en del af en arbejdsplads, en kompetence, som man ikke kun kan læse til i bøgerne, men som man er nødt til at prøve i det virkelige liv. Man bliver derimod en del af den daglige drift på en tv-redaktion. Gennem vejledning og sparring med ansatte og øvrige praktikanter får man mulighed for at afprøve sine tillærte kompetencer fra studiet i praksis. Jeg har igennem mit praktikforløb lært, hvordan man indtaler speaks til en tv-produktion. Jeg har lært, hvordan man redigerer egne selvproducerede reportager, noget som jeg ikke havde stiftet bekendtskab med, før jeg startede hos DK Syd. Som praktikant hos DK Syd oplever jeg spændende ting og møder nye mennesker, som jeg ellers ikke ville have mødt, hvis ikke jeg var i praktikant her. Jeg er med fra start til slut i idégenereringen og tilrettelæggelsen og produktionen i alt, hvad jeg laver hos DK Syd. Jeg laver selv mine interviews og får derved afprøvet mine teoretiske kompetencer fra studiet i praksis. For at formidle og fortælle historie er man også nødt til at opleve selv sammen. Derfor er det ikke kun på redaktionen i Sønderborg, at man har sin arbejdsgang. Man kommer også ud og oplever den sønderjyske historie og natur.
Det er her på Alsund-kollegiet, jeg bor, mens jeg er i praktik på DK Syd. Så går du og overvejer et praktikforløb, der både fagligt, socialt og personligt udvikler dine kompetencer, så synes jeg, at du skal søge praktikplads hos DK Syd i Sønderborg. De har i hvert fald min anbefaling.